Hej YouTube. I dag så fik vi lavet en glitch, så vi kan styre den her båd. Han skal lige op og stå foran. Og så kører vi. Husk nu at holde din figur i gang, ellers ryger den bare væk igen. Ja, er det ikke en fed glitch? Så rører du bare ud. Hvad? Jamen du røg ud af båden, fordi du ikke gjorde, hvad jeg sagde. Ej, Hanny, gå op foran der, hvor jeg styrer. Eller på den etage nedenunder der, hvor jeg styrer. Nej, han er ikke der, hvor du rører ind i båden. Og op på den der etage der. Altså næste etage. Nej, der hvor der er hegn, så kan du stå foran. Ikke op ad trappen. Du skal ikke op ad den der trappe. Du skal ikke derop. Jeg sagde jo, du skulle stille dig foran derinde. Hanny. Hvad laver du? Martin, hvorfor sidder jeg hele tiden og snager? Det gør Sara også inde på den anden side. Jeg snager ikke. Ja. Jeg sagde bare, hvad laver du? Altså. Det er min video, det der. Hvad? Det taler det også. Ja, jeg taler også til dig. Nå, Hanny, nu ligger vi ind til land. Vil du gerne prøve at styre? Hvad mener du? Jo, men Hanny, du styrer lige båden. Nu skal jeg lige prøve noget. Men du skal ikke lige køre nu. Sådan der. På den samme måde.
Så er jeg nedenunder. Og ja, jeg glider ikke engang rundt. Hallo, jeg er nedenunder, Hanni. Prøv lige at stoppe op. Stop lige båden, Hanni. Nej, den gør jeg, for det kan den ikke. Du skal jo ikke køre, for fanden. Han er styr på den helt samme måde. Man kan jo bo på den her båd. Må jeg godt vise det, at den ikke kører sig selv? Så prøv lige at gå af. Og er vi hurtigere end den der speedbåd? Sådan der. Du styrer os ind til land. Nå, okay, så gør jeg det. Prøv at se, hvordan det ser ud, når jeg styrer den. Nej, det er bare fordi, jeg sejler herover, Hanni. Ja, vi er i gang med at lave film. Og I skal lige huske, at båden, den er ikke altid der. Den kan være alle mulige steder. Jeg eksploderer den, når du kommer op, Hanni. Shit! Jeg kan ikke engang gå på benene. Har jeg en bazooka? Ja, der har jeg. Kan jeg bruge den? Ja, det kan jeg. Og hvad skal jeg skyde? Den der båd. Gjorde der ikke? Kan du ikke se, den hænger? Prøv lige at se, om man stadig kan styre den. Det kan man ikke. Tror jeg ikke. Måned. Hanni, den synker kraftedeme. Hanni, den sank. Den røg ned på havets bund. Båden. Jeg nåede lige... Altså, jeg var på vej op til førersædet, og så lige pludselig så sank den. Hvorfor kører bilen op i luften? Lad mig styre. Nå, okay. Ah! Jo, men vi har ikke særlig meget videotid tilbage. 9. Vi har 6 minutter tilbage.
det er 26 minutter, eller 6 minutter, mener jeg, vi er tilbage at filme i. Ja, er du? Jeg synes det, Hanni, jeg synes det var godt, fordi man så båden synke. Den sank bare til havets bund. Nej, det gør vi ikke, Hanni. Man gør sådan her, hvis man skal dræbe sig selv. Au, for fanden. Au! Svin! Svin! Du er svin! Fed svin! Du er et svin! Du har fortjent at dø. Hanni, så skyd dog en bazooka-skud ned i jorden. Så kast en granat. Så tag en bil og kør rigtig hurtigt og hop ud af den. Okay. Hvad du skal gøre? Du skal hoppe ud af en bil, så du rammer lige med hovedet i en anden, eller bare hele kroppen. Okay. Wrong. Wrong. Hvad for en video? Nå, okay, men mig og Hanni, vi siger farvel nu. Hanni, hvor er du? Vi skal afslutte på en sej måde. Jeg kommer nu. Sådan her afslutter man altid. Prøv at kigge her. Sådan her afslutter man. Nej! Sådan der. Det er sådan, man afslutter en YouTube-video. Nå, farvel YouTube. Hej.